Vi skal have monteret spær her i et E46-30 dieselbagtøj. Og du starter med at pille bagpladen af her og stikakserne, så jeg kan komme ind til differentialafdelingen. Så har vi fået det skilt af. Så skal vi have pakdåsen ud her, sidder en af hver side. Vi skal have låsringen ud, der sidder og holder light. Når det er løsnet, så kan vi pille light ud, og så kan vi pille hele klumpen ud her. Og så kan vi få det byttet rundt til det nye differentiale her. Så er låseringen og det hele pillet ud, lejeskålene, så kan vi tage differentialen her. Sådan der. Så skal man da bare have rykket lejren over på den nye enhed her, så kan det monteres igen.